Jan er altid i godt humør, og ekstra meget i dag, hvor han skal på drengetur til Tyskland. Er du frisk? Ja, fandme ja. Jeg er altid frisk. Og så har jeg fået en ny slip. Det kan jeg da sådan set godt se. Ja. Jan, hvad skal der ske i dag? Tyskland. Tyskland? Ja, jeg skal ind og købe cola. Du skal købe cola? Ja, og rødvin. Er der noget, du skal have med på turen? Ja, det er græsætterbånd. Skal de med på turen? Ja, og spille ret høje musik inde i bus. Jans gode ven Peter skal også med til Tyskland. Peter er altid så glad og positiv. Hvad har du i tasken? Saftevand og min mad. Du har saftevand og madpakken med. Så skal jeg nok have mit pas med også. Og dit pas med? Det må jeg heller. Ja, fordi du skal med til Tyskland i dag. Jeg glæder mig. Vi har også en masse non-damer her også. Med store vandmeloner. Og den her, det er min postkasse. Og man altid brevet her i. Den sidste, der skal med, er Jesper. Han er en rigtig humørbombe, men det er tit svært at forstå, hvad han siger. Nej, det bliver hyggeligt, ikke? Jan, han har musikken med. Ja, masser. Var der kassettebåndoptager i? Og vinduerne ned og det hele. Hygger du dig, Jesper? Ja. Ja, det gør han. Jeg bliver i Jylland. Der har vi jo Lillebæltsbro. Ja. Jeg elsker Morgebroen. Ja, det kan jeg. Peter, hvad skal du købe i Tyskland? Bunch of hookers and cocaine. Ja, det skal jeg. Jeg har pengene med. Det er godt. Så sidder du godt, Jan. Altså, tærer op vinduet. Ja, han sover til middag. Skal vi til at vågne op, du? Nu skal du ind og bruge lidt penge. Så er der frisk på den henne. Er det fordi, du skal passe på vægten, Jan? Ja, det er derfor. Det er det her, jeg skal have. Pis, Mars. Det sætter sig ikke. Det sætter sig ikke. Nej. Og så skal vi hen og finde skumfiduser. Ja! Yes! Får du 28,5 tilbage? Nej. Det er så flere. Der er også mig, der vælger imellem dig. Ja, det er det. Det kan jeg godt forstå, at du synes, det er svært da. Kan du lide Pinocchio-kugler? Ja, det kan jeg lide. Jeg elsker kalokkerkugler. Ja. Vi har en chauffør, han kører trille. Jan, hvad er det for en butik, vi er på vej hen til? Omvej. Hvad er det, siger du? Omvej, Mart. Armivarer. Omvej. For det skal være skinnekit på butikasket og slip. Okay. Og ny skråtte. Det kan også købe Fokke. Jeg skal jo ud til Krampe, så du skal have denne på.